Kly mig, Thomas. Er det, du da hurtigt lært ham, var Thomas? Ja, man vender sig hurtigt til den her. Ja, tror du, han er blevet kløet sådan rundt omkring i fører? Ja, det kan man jo ikke lade være med, nej, kan man? Nej, det kan man næsten ikke. Næsehorn elsker at blive kløet. Tykhuderne leder altid efter eventuelle kløpinde. Og Otzi, vores nye handnæsehorn, er hurtigt faldet til i Givskud Zoo. Her få dage efter sin ankomst til det jyske, direkte fra Englandsfærgen. Han var nu ikke helt rolig på rejse. Nej, han har stået noget roligt, så det har gynget en hel del. Det har givet nogle gode samtaler på færgen i hvert fald. Så da de skulle på færgen, da de holdt og ventede, så stod lastbilen og gyngede 30-40 cm til hver side, så der kom dem på skibet ind og spurgte, hvad pokker det var, de havde bag i. Nå, så sagde de bare, det var et næsehorn, så blev de rolig igen. Ja, ja, så havde der styr på det selvfølgelig. Sådan cirka 4,5-5 tons, inklusive næsehorn samt flyttekasse. Så Givskud, vognmandsforretning, leverer en god kran. Thomas, tillykke med ham. Jo tak, jo tak. Det var dejligt. Men I ser ud til allerede at blive gode venner. Ja, men det kommer hurtigt. Vi er jo lidt afhængige af hinanden jo. Så vi skal jo vende os til hinanden for at håbentlig gå sammen mange år. Ja, så. Men han var da sådan lidt forbeholden med hensyn til kløningen den aften, han ankom. Men nu går det da godt. Ja, men det er klart, at den dag, han lige kom ud af kassen, han ved jo, altså han har jo ikke nogen opfattelse af, hvad der sker, eller begrundelsen for det. Så han er selvfølgelig bange, og alt, der er omkring ham, er helt nyt. Det lugter anderledes, det lyder anderledes, og alle rutinerne. Der er ingenting, han kan genkende. Han er ikke et næsehorn for ingenting. Han elsker at blive kløet. Ja, men det er også det. Ja. Han har jo sine blødpunkter. Men hvad kan du fortælle om ham? Jamen, Otzi, han kommer fra, født i Edinburgh, samme sted som vores tidligere han, Kai. Det er hans storebror, det her, og har boet i Woburn, som ligger nordvest fra London. Også en safaripark derovre. Hvorfor vil de af med ham? Jamen, de vil af med ham på grund af, at han havde mistet respekten for køretøjer. Og det var det, de brugte, ligesom vi har traktorer inde på vores løver, for at sørge for sikkerheden, når gæsterne kører rundt der. Så har de nogle jeeps, hvor der holder personale i, ude på deres safariområde, som skal holde de større farlige dyr væk fra gæsternes biler. Og der havde Otzi haft nogle dårlige oplevelser i forbindelse med de her jeeps, hvor han så stille og roligt havde lært, at de faktisk ikke kunne gøre ret meget. Og det resulterede i, at han begyndte at flytte rundt på jeepsene, når de stod i vejen. Og det gad han ikke, og så lige tæt på ham. Nej, lige præcis. Og så er det jo lige pludselig ham, der har ansvaret for sikkerheden på savannen. Og det turde de ikke rigtig lukke gæsterne ind til. Nå, så begyndte han at angribe gæsternes bil? Nej, ikke han angreb dem, ikke som sådan. Han flyttede dem, altså han respekterede dem bare ikke. Okay, væk med jer, hvis jeg kommer i vej. Ja, og det gjorde også rigtig svært, når han skulle lukkes ind. For de kunne ikke komme ud og åbne lågerne. Så det blev simpelthen for farligt at håndtere ham på den måde. Hvor gammel er Otzi? Otzi, han bliver 13 år her om lige knap en måned. Så han er kønsmoden, ikke også? Han er kønsmoden, og opfører sig også meget som en voksen han. Mere end Kai, han gjorde. Han markerer meget kraftigt, skraber og strænder. Han er jo også lige på år ældre end Kai, ikke? Han er lige på år ældre, nemlig. Så det tegner rigtig godt, hvad det angår. Så må han i gang. Det håber vi, han kommer snart her. Ja. Jeg kan næsten ikke nå, ven, når du står sådan der. Er det, fordi det er dejligt? Ja. Udmærket dyrepasser. Ja, udmærket. Bortset fra, at du taler et underligt sprog. Otzi er på næsten samme størrelse som sin lillebror Kai. Men noget slankere. Og hermed ikke være sagt, at Kai var buttet. Og hvorfor vi skulle af med Kai, som vi var glade for, hører I naturligvis om en anden god gang. Welcome, Otzi. Nu er bredere end hans mave. Det er jo helt anderledes. Det er jo ikke den jyske model, han har tegnet efter. Thomas, han er lige så stor som Kai, men han er lidt tyndere. Er det, fordi Kai var lidt for buttet, eller trænger ham der til lidt kalorier? Altså, Kai var hele tiden klar til en lang, lang vinter. Det er helt sikkert. Og Otzi er muligvis vejer måske 200 kilo for lidt, men han behøver ikke blive så tyk som Kai var. Det er også.